blevet voksen og følsom måske. Nu hvor vi taler om, så tror jeg faktisk, at jeg var radiomand på den første føling. Der bliver vi fanget ud på noget åben mark, hvor lige et stykke, hvor faktisk en delingsfører af mig, der ligger. Resten af folk ligger sådan lidt spredt nogle andre steder, men der ligger vi sådan på en meget åben mark. Og der kalder jeg følingen ind til lejren. Charlie 6-0 her, 2-5 Oscar. Føling, vendt slut. Og det var en meget speciel oplevelse. Altså, der er jeg faktisk ret stolt af, hvordan jeg håndterede det. Jamen, det er fordi, vi skal ind i det her compound. Ind i det her hus i dækning. Det ender med, at Jacob Forst ind. Der var nogle andre, der skulle have fulgt med. Jeg ved ikke, de følte, at de ville blive skudt, hvis de rejste sig. Da jeg nåede hen til huset, der tænker jeg egentlig, at det er fint nok. Når jeg havde set de her børn stå ude foran, så jeg forestillede mig ikke, at der ville være nogen med våben derinde, når man har hele sin familie derinde. Jamen, nu lyder det også, som om jeg bygger det op til, at der skete alt muligt, for det gjorde der ikke. Men vi havde en måde at gå ind i sådan nogle bygninger på, som er ret voldsomt. Og der kan jeg bare huske, at jeg tænkte, det skal vi ikke over for de børn. Nej. Fuck. Det har jeg sgu aldrig tudet over før. Det. Nej. Det ender med, at det kunne blive min delingsfører mig, der rejser sig og løber ind i det her compound. Lige det øjeblik, der man er ret udsat. Så jeg sparker døren ind. Og så står der en kæmpe stor hund og lige ved at æde mig. Det er den ikke, men det er ret voldsomt. Ja. Altså, jeg ser så, at den er lænket, ellers var jeg lige ved at skyde den. Du kommer lige ud fra skarp sol og går ind. Jeg ved ikke, om der er nogen med våben eller noget. Og så sidder hele familien samlet ind i sådan et mørkt rum. De har ligesom prøvet det før. Vi fik bare bad om at få styr på den der hund. Og der får vi så nogle flere folk ind i det her compound. Nogen, der sætter sig et andet sted i noget dækning. Og bliver sådan delingen fordeler sig lidt og kan tage kampen derfra. Der begynder mutererne at skyde ud i det hegn derude. Jeg ved ikke, hvorfor jeg reagerer sådan her på det, fordi det er sgu ikke, det er ikke en af dem, jeg husker sådan voldsomt. Altså, det var... Vi var selvfølgelig bare lidt presset der, da vi lå ude på den der mark, men efterfølgende følte jeg mig ikke sådan utryg eller noget. Ja, jeg ved det sgu heller ikke. Blevet voksen og følsom måske. Ja.